Velkommen. I dag der leder vi efter min mor i Wobbly Life. Så er bussen ankommet. Hvad laver du? Du skulle ikke lede efter din mor. I need a break. Men det er et spil. Yeah, I know. Godt, what? Det vidste jeg ikke, jeg kunne. Nå, vi har lige været i det der fucking Indiana Jones Temple. Det er sådan, vi har fået outfittet. Nå, hvor? Okay, så du foreslår... I want to buy this. Hvad, så du foreslår, at din mor er i Vietnam? Din mor er i Vietnam. House for sale. I'm going to buy this. Nå, men har du ikke et hus? Bor du stadig hos din mormor? Jeg bor stadig hos hende. Jeg er sikker på, at det ikke bare er din mor. Og ikke din mormor. Det kunne godt være, at du var en mand i din 40. Oh wait, I'm just going to take this. Get over here, Jeep. Det er ikke en Jeep. Det er en SUV. No, it's a Jeep now. Men der er det et faktum, at det ikke er en Jeep. Hvor har du beviser? Ja. Så det er, du kan spørge den, der har lavet SUV'en. Så er det tydeligvis en SUV, det der. Så hvor har du mistanke for, at din mor kan være? Hvor? Det er et godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål, men hvad? Ved du det ikke engang? Nå ja, det er derfor, vi ved, at han bor. Har du nogensinde tænkt over, at din mor sikkert er i Las Vegas? Og bare hygger sig der og ikke tænker på dig? Lad os tage til Las Vegas. Findes det overhovedet i Wobbly Life? Ja, nu gør det. Okay, hvor vil du sige Las Vegas er? For jeg tror ikke, du vil se din mor der. For dem, der ved, hvad jeg mener. Oh, a jump. Hvad? A jump. I can jump. Kan man simpelthen det der? Bur. Yes, I just jumped with a plane. Okay, så. Oh, a train! A train! Jeg foreslår din mor er på toget? Eller er du bare givet op og ned efter din mor? No, I need a better, a faster thing. Du må ikke stjæle fra militæret. Fuck det. Han ligger han er i gang med at spise hans hotdog. Han ligger i Maxi nu. Are you down here somewhere? I'm going to come and kill you. Bro, din mor er bare... Du bor her i Buxøtag sammen med din mor. Hvad mener du? Hvor It's my grandma. Nej, det er din mor. Du er 40 år. No, I'm not. I'm only 6 years old. 60? Det er endnu mere. 6! And I just find out flying a plane. En jetplane? Hvordan gør du det? Hvordan? Hvis du er 6 år? Wow. Don't ask questions here. Ikke? Wow. I'm a guy in the 20s. En af hvad? In the 20s. Nå, 20's. Ja, det kan godt være, at din mor fik dig lidt sent. Hun fik dig, da hun var 60. Det er derfor. Okay, så du bor sammen med en. Se der. Lige der. How can... Du prøver ikke at komme ind med jetflyet væk. I just don't understand this. Look. Just take a look. Oh. Huh. No, it stopped. Oh. Come here, Mom. You're really my mom. What?
Vi spiller ikke engang videospil lige nu. This is my grandma. Ja. Yeah, he makes me strong so I can lift those two things at the same time. 2 fridges. 2 køleskab. Det er ikke engang et køleskab, der er med, okay. Now it's time for swinging. Oh, I need to get my jet. Hey, Jellyman. Can I go downstairs? Bro. Okay, det er lidt creepy, det der. How did you get down here faster than me? Bro, skal vi ikke videre med livet? Yo, I need to find my mom. Men din mor er ikke her, det var tydeligt. Hvorfor skulle hun være her? You could have kidnapped her. Kidnapning? Yes, kidnap. Okay. Hvorfor vil Jellyman gøre det? Wow, det er meget creepy, det der. My grandma, not my mom. Jeg vil altså også mormor, men... Bro. Don't you dare drive into them. To me. And I can just get off the gun and... Nå, lad os håbe, at part 2 får at det ser ud til, at... det ser... Og så har vi fået part 2. Det... det... Ja. Det ser ud til, at der bliver noget en part 2 nu, fordi nu kommer han, nu dør han. Og lad os se part 2, han fandt ikke sin mor.